Velkommen til 6. etape af Dauphiné Liberé, hvor rytterne efter en storslået etape i går til Mont Ventoux igen i eftermiddag skal op i et historisk terræn på den 106 km lange etape fra Gap til Briançon. Der skal rytterne nemlig hen over den legendariske alpetop Côte de Soua, der har været på Tour de France-kortet 31 gange i historien. Her har vi Alejandro Valverde. Han blev nummer 2 på en forrygende etape i går til Mont Ventoux. Det kunne lige slået i sprinten af Sylvester Schmitt fra Liquigas-mandskabet. Spørgsmålet er, om ikke det snarere var Alejandro Valverde, der forærede Sylvester Schmitt sejren i sprinten. Sylvester Schmitt, han gjorde et fremragende stykke arbejde for Valverde op ad den frygtede stigning mod toppen af Mont Ventoux. Og det blev altså belønnet med en sejr. Men samtidig så gik Alejandro Valverde i gult. Tog simpelthen førertrøjen fra Cadel Evans og fører i øjeblikket løbet med 16 sekunder. Men i eftermiddagens etape, der resterer altså 50 kilometer. Der er 14 ryttere i udbrud. Blandt dem danske Lars Bak. De har altså fået et forspring på 5-12 ned til hovedfeltet, hvor Castepang selvfølgelig sidder og trækker. Og næste mand, det er faktisk Lars Bak. Der har også ydet et godt stykke arbejde her i gruppen. Danske Lars Bak, der i øjeblikket er nummer 31 i den samlede stilling. 9.54 efter Alejandro Valverde. Og Lars Bak er altså ude at vise de danske farver frem, og Rolf Sørensen, det må vi altså også sige, at Jakob Fuglsang, han viste de danske farver frem i går. Ja, det må man sige i den grad. Det var noget af et kunststykke, jeg havde forestillet mig, at han kunne køre omkring en 10. plads i sådan en defensiv rolle i allerbedste fald, og så ville det være en kæmpe præstation alligevel. Men det, han lavede i går, det var jo noget helt andet. Altså, det var en præstation i verdensklasse. Han sad sådan set og angreb verdens bedste bjergryttere som Contador og Cadel Evans, og til sidst måtte de simpelthen slippe ham. Altså, og de ville simpelthen gerne have været med, hvis det skulle have været det. Her sidder Sylvester Schmitt. Så ja, altså også leverede en rigtig flot etape i går. Det var noget af et kunststykke, han lavede også. Det så ud som om, man havde totalt overskud hele vejen. Specielt det tidspunkt, han kører op, så Valverde og lige siger, åh, vi skal lige have Barso med. Det var noget af den stil, han snakkede med ham om. Og så blev de enige om, okay, vi kører. Men Barso, der altså var for syg til at køre med. Han er udgået af løbet, har influenza-lignende symptomer og derfor er blevet sendt hjem. Skal koncentrere sig om at køre Vueltaen nu. Skal jo altså ikke være med i Tour de France. Og som vi også kunne se, Sylvester Schmitt, der har fået den prikkede bjergetrøje på. Det havde han så redeligt fortjent. Meget sjov afslutning var der jo i går, hvor det så ud som om, at han fik mekaniske problemer, Sylvester Schmitt. Men det, der var galt, det var altså, at han skulle kaste op. Det var nok derfor, det ikke holdt fokus på ham, kameramanden. Men han kom altså tilbage og vandt sprinten. Det var en anden sang, han havde simpelthen kørt totalt over evne. Går i møde. Og også nogle spændende kilometer i det her løb her. Alejandro Valverde, der lige benytter lejligheden til at få noget at spise. For nu begynder det altså for alvor at gå opad. Vi har entendu parler de Pierrick Fédrigo, alors on s'est approché de la voiture. Dominique Arnoux, la voiture des Box. Ufattelig at lade mærke til ham i går, de sidste kilometer specielt. Han ser mere trimmet ud, end han nogensinde har været. Ikke fordi han har været tyk, men måske en lille smule mere bestand i det. Så hans ben, så de er jo pillet til det sidste simpelthen. Og som han sagde i interviewet i går, han havde gode sensationer allerede i Katalonien rundt, som han vandt. Og ja, så tog han chancen i går. Måske også lidt en henvisning til alt det, der sker omkring hans Tour de France-deltagelse. Han kørte med stor aggressivitet og måske lavede en taktik i går, som man måske normalt ikke ville gøre, og spare sig lidt mere og kunne måske vinde spurten med en femmandsgruppe eventuelt. Han sagde også, han tvivlede på, at det overhovedet ville lykkes, men da han først kom afsted, ja, så havde han de her gode fornemmelser, og så var det bare afsted. Ja, netop, og han blev også spurgt, om han var overrasket over hans rivaler, og sagde, ja, lidt overrasket var han da. Ja, han kan køre 2 minutter fra Contador og Cadel Evans, det kan han normalt ikke, lad os sige det sådan, specielt på sådan en stigning der. Han kan som regel godt slå dem i et terræn, som er meget svært, og stigninger på en 3-4-5-8 kilometer, jamen kan han være med, men det han lavede i går, det var godt nok ekstraordinært. Hold på. Lars Bak i problemer. Ah. Det er med det hele, det er ryg, ja, valbuer og knæ og læg. Han ved også godt, han må ikke slippe dem, altså. Han kan godt tabe dem 20-30 sekunder på toppen. Det kunne han nok godt køre op på nedkørslen, men så taber han nu, så taber han for meget. Det ser svært ud lige nu. Ja, det gør det. De har fart på, de andre fire. Fédrigo er... Kan han sidde med op over her, så... Ja, jeg tror ikke, han kan sidde med. Nej, det kan han ikke. Det får hver eneste tråd. Så stikker de af, de andre. Og Stéphane Goubert, altså. For lidt siden kunne vi se, han havde kontakt med de tre forreste. Her igen to rytter ude foran. Lars Bak ligger sandsynligvis altså på femtepladsen i løbet lige nu. Alene. Var det ham, vi så der? Ja, jeg tror det. Hey, han er på vej op. Ja, det er Lars Bak. Fantastisk. Det er super. Det er en helt ny dimension i det her løb. Det er så godt lavet, at Lars Bak, han så fuldstændig færdig ud, da de nærmede sig toppen af Côte de Soua. Det var det lidt, jeg håbede, at han ikke tabte for meget. Han så ikke sådan ud. Han så færdig ud, men han har sat sig med liv og lemmer for at køre dem op på den her nedgørelse, og det gør han nu. Nej, hvor er det stærkt lavet, det der. Ja, nu er han meget med i kampen til den her sejr. Spørg ham, hvordan opløbet er. Altså, de har jo kørt den flere gange her, hvor stejl den er op til mål. Det kan være lidt en bagdel for ham. Han havde nok hellere håbet, at den havde været flad. For der sidder sådan en som Fédrigo. Han er altså god også på sådan en lille stigning op mod mål. Men lad os nu se. Nibali giver lidt. Han er der, men... Så går det opad. Ja, det er samme afslutning. Det er en meget, meget, meget hård afslutning der. Det er ikke slut endnu. Kilometermærker er deroppe. Det er rigtig hård stigning, den her op til mål. Ja, han har syret hele kroppen selvfølgelig. Van de Walle. Det er ikke slut endnu, det her. Og det ved han selvfølgelig godt. Jürgen Van de Walle. Meget, meget svær afslutning. Som 32-årig belgier. Uden de helt store ting på sin CV. Belgier skulle 19-mester i 1995. Det er rigtig stejl, den her oppe. Jeg tror faktisk, at Lars Bak har slået et hul måske. Men den er svær, den her. Jeg tror også, den bliver svær for ham. Umiddelbart er mit bedste bud stadigvæk Fédrigo, men... Ej, hvor de kæmper. Der første kilometermærket, det tager altså... Det tager 3 minutter med den her fart. Den er rigtig stejl. Og Lars Bak, der altså jagter Jürgen van de Walle. Ja, det er Goubert først. Goubert først, og Lars Bak sidder nede med de tre andre. Gamle Goubert. 39-årig franskmand. En forfærdelig afslutning, de har kørt den i Tour de France den her. Inde i Briançon. Altså mindre end 1 kilometer til mål. Van de Walle, der fortsat holder. Foran Stéphane Goubert. Så er det Fédrigo, der trækker foran Garate. Men Lars Bak, der kæmper for at holde på. Nej, han udstråler ikke det overskud, der skal til Lars Bak. De har altså ikke hentet ham, Van de Walle. De er lige så færdige bagved. De er virkelig færdige. Og de kan stadigvæk ikke få øje på ham. Nu får de fat i Stéphane Goubert. Jürgen Van de Walle fortsat på togt selv. 500 meter, og der må Lars slippe. Det var det for Lars Bak. En flot indsats med at vende tilbage til udbryderne. Men her må han altså give for tabt. Van de Walle kan vi se lige foran nu. Ude af skyggen. Og kører han. Fédrigo. Så kører Fédrigo. Pierrick Fédrigo. Der slår turboen til. Nervepirrende bliver det. Og naturligvis de lokale folk, der holder med Fédrigo. Fédrigo, der sidder foran Stéphane Goubert. Kan han få fat i Van de Walle? Det ser ud som om han får fat i ham deroppe nu. Men det er altså snævre gader, der får han fat i Van de Walle. Det bliver en opgør mellem Van de Walle og Fédrigo. Hvem har flest kræfter, de her to? Ja, det har Fédrigo. Ser det ud til. Ja, Fédrigo, der kører imod sejren her. Og han slår, han giver op der. Jürgen van de Walle. Fédrigo vinder 6. etape af Dauphiné Liberé. I stor stil foran Jürgen van de Walle. Og så Stéphane Goubert på tredjepladsen, Juan Gararte 4, og Lars Bak, hatten af for ham, kommer ind på femtepladsen i Dauphiné. Og som vi kan se, Cadel Evans lige baghjulet på Alejandro Valverde. Ja, Contador på den anden side. Ja, og Nibali bagved. Nærmest som om det er ham, de frygter. Ja. Og ikke omvendt. Det kunne også være en afslutning, der passer ham godt jo. Det har han vist mange gange. Ja, fuldstændig. Det er jo skræddersyet for, som jeg altid siger til Valverde. Men det er spørgsmålet. Der kommer et angreb, der var det Evans. Men det er Contador. Jeg tror, vi laver Contador, der kørte. Her, 500 meter til mål for Astralosa. Der er i hvert fald et minut her til halvanden. Ja, han sidder lige præcis 500 meter foran hovedfeltet. Og det er stejlt det her, så man kan se, at han er 39-23 eller sådan noget. Fantastisk afslutning, den her. Ja, det bliver næsten ikke bedre. Så faktisk Noé for nogle år siden, den gamle mand med Woody Allen-brillerne. Og det er de forreste i klassementet, der har kørt fra lige nu. Det er det. Evans, Contador, Valverde. Nu kører han igen, Contador. Contador igen. Der vil op og have nogle sekunder. Ser ud som om de andre opgiver at komme efter ham. Det er det så de næste fra udbrud, der kommer ind. Nogle af de rytter, som etablerede udbruddet tidligere på dagen. Alexander Kuczynski blandt dem. Astralosa på vej op. Og vi har startet uret her bare for sjov. For at se, hvor meget han tager, men de er altså blevet meget ind på ham, tror jeg. Det er stærkt, de har kørt op de forreste i feltet. Man kan se, at han kører altså for tiden. Ja, det gør han. Der. Ja, Benoit. Og der kommer de. Contador, Evans og Valverde. De kommer nærmest hånd i hånd. Så ingen indrømmelser. 55 sekunder. Altså 55 sekunder. Ja, lige præcis. Giesing, som taber lidt tid. Giesing taber tiden. Nibali, Miller. Fuglsang der. Jakob Fuglsang, der kommer ind lige om lidt. Også en fin indsats af ham i dag. Han taber altså lidt tid til de forreste folk i klassementet. Og så altså Lars Bak på en flot femteplads. Glimrende kørt af ham. Ja, som Fuglsang i går blev nummer 5. Akkurat. Her til endnu en gang ved at kigge med det danske flag. Her har vi den samlede stilling efter 6. etape. Ja, se. Han er kun 6 sekunder efter. Undskyld, jeg afbrød. Ja, det er helt i orden. Hældede lidt ind på Sylvester Schmitt, men fortsat Alejandro Valverde i den gule førertrøje 16 sekunder foran Cadel Evans, og så altså 1.04 foran Alberto Contador. Her er det Rolf Sørensen og Nils Christian Frederiksen, der siger tak for i eftermiddag. Husk, at vi er med igen i morgen til en ny dramatisk etape i Dauphiné Liberé, der blandt andet går op over Colt de Galipier. Transmissionen den streames på vores hjemmeside TV2 Sports fra kl. 15:20. Ha' det godt indtil da.